Hvad så sammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave en video, hvor jeg skal vise alle mine puppets. Og jeg har tre slags puppets, og i dag fik jeg en, og den er sådan en lidt speciel farve. Ja, det er en af mine yndlingsfarver på puppets, så vi starter egentlig bare med den nye. Så det er den her. Den er lyserød og blå. Ja. Det er en af mine yndlings, på grund af, at man bare kan trykke med tre fingre hele vejen nedad. Det er den første, der er Goblin. Der er Goblin, og så er der den her puppet. Det er bare en hjemmelavet en. Den er ikke helt vildt god. Den er god nok til, at man kan sige, at det er en puppet. Så den her også. Og så den her, som jeg har vist i alle mine andre videoer. Den er også ret god, men farven, den er bare ikke særlig fed. Det var alle de puppets. Så ja, det var alt for den her video. Husk at give et like og abonnere til min YouTube-kanal. Så ses vi egentlig bare i næste video. Så ja, hej.